bare tænkt en web eller en mobil app, så man kan gå ind på det der og kigge og tage ud i byen og udforske København. Og det er så mulighederne. Man kan vælge nogle prædefinerede emneture. Man kan selv uploade nogle af sine stamtavle-data og så finde ud af, hvor mormor har boet, og så bruge den som en tur. Og man kan vælge opdag, så man kommer hen på kortet, og så også kan finde ud af, hvad der er interessant der i nærheden. Men ja, det var så også problemer med at finde API'er med GeoTags. Og så ser det endnu ud. Og I kan se det på jeres mobiler også, hvis I har lyst. Og der skulle dataen ideelt set komme fra. Ideen er jo også lidt, at man kan gå rundt i gaden og så finde en bygning, man godt kunne tænke sig at vide lidt om. Så klikker man på den bygning, og her er f.eks. Særden. Så hører man lidt om, hvilke personer, der har tilknyttet den her bygning, hvem der har boet der, og hvem der har gjort noget for lige præcis den her bygning. Man kan høre lidt om, hvilke arkitekter der ellers, eller hvem der har lavet den her bygning, hvad det ellers er lavet i København, og hvilke andre bygninger der er i København fra den her tidsperiode, og hvad for nogle begivenheder, der tilknytter sig den her bygning. Og så kan man så vælge at gå rundt i en tidsperiode, historie, eller om man vil følge nogle bestemte personer, eller om man vil følge nogle bestemte emner. Og man kan så også vælge for kortet op i det lille firkant op i hjørnet, om man vil se kortet fra nu eller fra, ja, lige kunne spørge til. Der er tre forskellige tidspunkter, man kan vælge. Og så er det så meningen, at hvis man går ind på en bygning, og man tænker, hey, her er min mormor, der også boet, så tilføjer man hende i systemet, og man kan lægge billeder op af hende, og hun havde 30 børn og boede her i lille værelse. for at lave en sjov historie. Hvor gammel er det?